Da valget blev udskrevet, startede den politiske debat i Aarhus på byens caféer. TV2 Østjylland havde en direkte debat mellem Nicolai Wammen og Venstres Jakob Ellemann på Café Ministeriet i Aarhus. Her serverede man også en særlig Nicolai Wammen Aarhus burger, og Jakob Ellemann lagde navn til en liberal burger. Her har vi så din speciallavede burger til den anledning her, som er den, du kan kalde en Aarhus burger, hvor vi har en bacon og selvfølgelig en hakkebøf i. Så er der både noget grønt og selvfølgelig noget rød salat. Så har vi en rød chili på toppen og så lidt rød chipotle mayo til. Det skal jo passe til partiforholdene. Det er jo det. Og det er jo en burger, der både har en rigtig god bøf, der er også bacon, men den har også det grønne, og ovenikøbet også noget rødt, som lige giver det et ekstra stærkt stænk. Så det er en Aarhus burger, som jeg håber mange får glæde af. Jeg glæder mig i hvert fald til at spise den. Ministeriet, caféen, er jo kendt for at have burgers med politisk indhold, om man så må sige. Man har kunnet få en Hans Engel burger og også en Marianne Jelved burger. Men nu er valget udskrevet, og jeg er rigtig glad for, at man nu kan få en Jakob Ellemann Jensen burger og en Nicolai Wammen burger. Og så kan folk jo alt efter, om de er blå eller røde, sige, hvad for en burger de gerne vil have. Der er en special custom made burger til dig her. Smut. Og nu bad om, så er den fyldt med både cheddarost og bacon og pH-sovs. Og spejlæg, altså den virkelig en overskudsburger, vi har gang i her. Det er i den grad en overskudsburger. Jeg undrer mig lidt over salaten. Jeg troede, at min mad spiste salat, men det er så også kommet med. Det glæder mig til at prøve, det bliver forfrisken. Der kommer jo rigtig mange politiske dueller, og derfor må der også godt være noget, hvor man også trækker en lille smule på smilebåndet. Og Jakob og jeg, vi kender hinanden rigtig godt, og selvom vi selvfølgelig vil gå til stålet, fordi vi er jo ikke politisk enige, så er vi også gode venner, og derfor tror jeg, at undervejs i valgkampen, og helt sikkert når den er slut på et tidspunkt, så vil vi sætte os ned, og så vil vi få en burger begge to, det kan være, hvad vi bytter, og så en god øl til, og så siger vi tak for kampen. Jakob, når man nu siger gode venner, og man vil gå til stålet, ja. Er det ikke lidt svært så? Nej, det er det egentlig ikke, fordi vi har jo en gensidig respekt for hinanden, og vi har arbejdet sammen med hinanden om mange vigtige ting. Vi har været enige om mange ting, vi har været uenige om mange ting. Det har vi gjort på en fornuftig og saglig måde. Jeg synes, vi faktisk har præsteret at opføre os ganske ordentligt over for hinanden, og det kan være en sjældenhed i politik. Men derfor er der også plads til at krydse klinger og gøre det på den måde, som skal til for, at man kan se, hvad der er forskellen. Ja, mit vigtigste budskab, det er jo, at Danmark er på ret kurs. Vi er gået fra, at under Lars Løkke Rasmussen blev tabt 100.000 arbejdspladser, til at vi nu skaber massevis af arbejdspladser. Og derfor har vi råd til at investere i vores velfærd. Og forskellen i denne her valgkamp er i høj grad, at vi vil investere i at kunne passe godt på vores ældre, i vores sygehus og i vores uddannelser. Og Venstre vil hellere bruge pengene på skattelettelser, og derfor er der et klart valg for borgerne. Nu skulle du jo også lige have de her 30 sekunder, vil jeg sige. Hvad er dit vigtigste budskab i den debat, der skal i gang her på TV2 med et øjeblik? Jamen, Nicolai har jo egentlig præsenteret det godt, fordi som det bliver sagt, jamen, det går bedre i verdensøkonomien, og derfor også for Danmarks økonomi. Og det er godt, og det glæder vi os over. Derfor mener vi egentlig, at der er plads til at lette på skatten. Vi kan forstå, at der er et stort økonomisk råderum. Og jeg mener, at det er vi hver især bedst til at forvalte, og så holde de offentlige udgifter i ro på det gode niveau, de har i dag.